En god historie i den lokale avis er en, hele lokalsamfundet snakker om. Det er den slags historier, journalisterne på lokalredaktionen i Ringe hver dag er på udkig efter over hele Midtfyn. Redaktionens 6 journalister dækker sammen med redaktionen i Faaborg, den store Faaborg Midtfyn Kommune, til lokalsiderne i Fyns Amtsavis og Fyns Stiftstidende, til ugeavisen Midtfynsposten og til fyns.dk. Vi fortæller både de positive historier, de negative, de søde og de sure. Og vi tøver ikke med at mene noget og med at foreslå løsninger på de udfordringer, som lokalsamfundene bokser med. For den lokale avis skal være med til at udvikle samfundet, den skal skubbe til fordomme, og den skal trække i smilebåndet. Kontoret i Ringe er også arbejdsplads for 3 mediekonsulenter og 2 sekretærer, som hjælper annoncører og læsere med alt fra omfattende annoncekampagner i aviser, på internet og radio, til små fødselsdagshilsner i ugeavisen. Hver eneste dag er mediekonsulenterne på farten for at hjælpe lokale virksomheder med god markedsføring. Annoncer og reklamer med gode tilbud er nemlig en vigtig del af en varieret avis, website eller radiokanal. Fyns Amtsavis vil være tæt på dig og dit lokalsamfund, og lokalredaktionen sikrer, at vi hver dag går helt tæt på det, der interesserer netop dig.